hvad gør I så her? Altså, der tager I den op. Piller den bare op? Og klipper I den her, eller hvad gør I? Nu river han det båndet der. Så nu ved nu, de skal bare videre på den anden side, så laver man det gerne. Problemet er bare, at jeg laver en video på 10 sekunder. Ja. Så er den så stor, at jeg kan sende den et sted. Nej. Men jeg kan lave sådan med dronen. Kun for sand i år. Ja, det er blæsemanden, det gider han ikke. Han med igen, sammen med hans skærm. Så vi prøver det også. Det kunne være, det kunne blive en interessant optagelse. Åh, oh, undskyld. Thank you.
bare gør sådan der, så har du den reelle mål. Og hvad er det? Det er 65. 60-65. 60, ja. Ja, okay. De ligger i 55-60 eller sådan noget med den her, men det kommer an på. That is getting less and less common in Denmark. Those old signs from old days saying to the nearest main, I wouldn't call it a city, it's a village. It's 10 kilometers from Vestervig. That way. Back then, the population out here in rural area would have to go to the next city, next village to get the news. Nowadays they can hook up to the super fast internet, gigabit speed, and get updated. Det er sådan lidt ret rart.
kommer du simpelthen til. Åh, det er Max. Hvis Dag selv så begynder at snakke. So, this was the starting point. We are at 0 meters.